trykker lige der. Kan jeg godt sidde her, tror jeg? Der er lang tid, der skal lige være arbejde nu. Jeg tror bare pause. Jeg prøver at holde. Og så bare hold den hen. Det er bare for at få luften ned eller noget. Luften røver ud nu, han tænder. Ja, det vil jeg godt. Det går stærkt. Ja. Kom nu. Sådan. Jeg er nødt til lige at tage den ud. Jeg er bange for at have den i, mens jeg sætter den i. Og det kommer først en 5 sekunder efter. Hold ud. Hold den. Hold lungen til. Hvorfor putter du så lige luft i igen? Hvorfor lader du den ikke bare der? Hvor står I hen? Jamen jeg sætter en strips om her, så jeg bliver ved med at pumpe op, for jeg tager ikke stå med den i hånden. Så er det bare en strips, jeg mangler. Det lyder som om, der kommer luft i den. Det er, at vi skulle da ikke stå her og kigge på det, vi. Hvorfor? Det vil jeg ikke, om sjov dig. Hvis jeg er, så vil jeg stille jeres mobiler på et eller andet, for jeg løber min vej. Prøv at... Okay, jeg skal lige få det finde op. Ja, vi kører. Prøv lige vent lidt. Vent lige lidt. Her får lov på. Sådan der. Er I klar? Nej, Ja, jeg er klar. ikke nu. Ikke nu, Nej, jeg tjekker dem, når overhovedet filmer. Det er der ikke stadig mobiler. Ja, bare kom. Nej, jeg har ikke tid. Jeg var ved at løbe til manden. Hvor satan, mand. Hvor er bolden henne? Prøv lige at vise mig den. En mere. Vi har ikke flere bolde. Jeg har sprunget med alle. Sådan noget lort, mand. Du kan se, hvis jeg havde stået med den i hånden. Den her, den blev skudt af. Kroppen blev skudt af, den der.